Hvad vil det sige at være en sejler? Handler det om de dage på vandet, hvor sejlene bare er trimmet helt perfekt? Handler det om at sejle til en øde ø? Handler det om havnebesøg? Eller handler det om at være sammen som familie? For os, der handler det om det hele. Det her er På tur med Klan, og dette er vores eventyr. Så blev det sommerferie, og vi er kommet afsted. Det tog lidt længere tid, end vi havde forventet, fordi det er det der med planer, som jo hele tiden ændrer sig. Vi kom i båden i går, sådan, i starten af eftermiddagen, og havde egentlig planlagt at sejle ud med det samme, og finde et andet sted at ligge for anker. Men vejrudsigten, den havde ændret sig i løbet af dagen, og da vi kom til båden, det blæste ret meget. Jeg tror, der var vindstød på 18 meter i sekundet. Så kiggede vi hurtigt på hinanden og sagde, det skal vi i hvert fald ikke starte en sommerferie i. Så vi valgte at blive i vores egen havn, og simpelthen bare slappe af den første dag. Nu er vi stået tidligt op, og for os, i dag var det 5:00, og så er vi taget afsted i perfekt vind. Der er sol, og det er frisk, så jeg har taget min hue på, men vi er afsted. Og når jeg siger vi, så er det jo lidt en anderledes sommerferie i år, fordi Klaas er ikke med. Det er første gang. Det her det bliver en tur uden Klaas. Han er nu, han er 16 år gammel, så han gider simpelthen ikke at sejle en hel sommerferie med os. Han støder til i løbet af sommerferien og er med en uge og tager sig hjem igen. Så når jeg siger vi, jamen så er det bare Sascha og jeg. Og det her, det er simpelthen en fantastisk måde at starte på. Jeg skal lige have gjort noget ved kameraet her. Lige et øjeblik. Nu for meget. Sådan. Så er jeg tilbage. Altså. Helt perfekt vind. En glad kone. Og vi har autopiloten til at styre. Og sejler bare derudad. Så nu skal vi bare sejle. Og nyde det op igennem Øresund. Og dagens plan. Den hedder... Jeg vil gerne prøve, jeg vil gerne sejle de der 16-20 sømil, så vi kommer op til Nivå, og der skulle være et par ankerbøjer, ellers skal vi ligge for eget anker. Og så bliver vi der indtil i morgen. Det er i hvert fald planen. Nu ser vi, det kan jo godt være, at det ændrer sig. Planerne, de kommer til at ændre sig en del den her sommerferie, tror jeg. Det er i hvert fald mit bud. Fordi vi ligger sådan lige i udkanten af noget lavtryksvejr hele tiden. Og med lavtryksvejr, det ved man aldrig rigtig 100% hvad banen det tager, og hvordan det kommer til at se ud. Så det er noget med at planlægge, når man står op og se, hvad man når den dag. Altså, jeg tror, man skal være noget omstillingsparat, når man sejler på den her måde. Det kan også et eller andet. Det er jo vejret, der bestemmer. Der er en, der har spurgt, hvordan vi planlægger vores ture. Og jeg har prøvet i nogle andre videoer at forklare det lidt. Det handler lidt om at have en drøm om en destination, og så kigge på vejret. Men der er alt nogle nuancer i det forhold til det. Fordi det er noget med at have en drøm. Jeg ved, at jeg rigtig gerne på den her tur vil se Sejerø. Jeg ved også, at cirka midt i ferien, der skal vi sejle ind i Isefjorden og hente Klaas. Så det er noget med at have en drøm om nogle destinationer, men være realistisk i forhold til den her drøm. Kan det overhovedet lade sig gøre? Og hvad sker der egentlig, hvis jeg dropper den her?
drøm. Og det er noget, vi har lært hen over årene. Jeg tror, det første år, vi sejlede tursejlads, der havde vi, inden vi sejlede ud, faktisk lavet nærmest en plan, dag for dag, hvor skal vi hen den dag, altså for ligesom at komme rundt. Problemet med det er jo, at nogle gange, så vil vejret ikke det, som man selv vil. Og så bliver man jo nødt til at droppe den her plan. Der er nogen, som jeg har hørt, at de siger, jamen, vi lader vinden bestemme, hvor vi sejler hen. Og det er måske også sådan lidt... det er måske en anden måde at sige det på, fordi reelt siger vi, jamen vi har en destination, og så lader vi vinden bestemme, hvornår vi kommer derhen. Det tror jeg måske mere vi kan lide. Fordi hvis man siger, at vi lader vinden bestemme, hvor vi tager hen, så ender det jo tit med, at man havner de samme steder. Teoretisk, hvis man skulle sejle med vinden, ikke, så risikerer man jo aldrig at kunne komme tilbage igen. Ja. Min drøm for den her ferie, det er Sejerø. Og jeg har kigget på den ø, og vi har prøvet at komme derhen. Og jeg tror, at det her det er 4. forsøg. Og i og med, at vi har en plan, som der er virkelig meget luft i, så skal det nok lykkes den her gang. Jeg har en drøm, kom til Sejerø og se de her, der skulle efter sigende være muligt at se vilde påfugle over. Jeg ved ikke, jeg er ikke interesseret i fugle, men jeg synes bare, at det kan et eller andet. Så har man ligesom en drøm om det. Derudover er der en masse andre ting, jeg vil se. Jeg vil ned i Roskilde Fjord, ligge for anker et eller andet sted nede i Roskilde Fjord. Jeg vil ned og besøge Roskilde. Der er en masse små ting. Og så kunne jeg faktisk også tænke mig, så er det de her, hvis vejret kan lade sig gøre, så tror jeg, når vi er på vej hjem igen, så kunne jeg godt tænke mig at se Hallands Vetterø og måske Rundbæk. Men det er noget, der kan laves om. Så drøm om en destination, det skal nok kunne lade sig gøre. Og så er der alle de her mikrodrømme inde i drømmen. Det kan jeg godt lide. Man har altid en plan. En plan A, en plan B, C, D, ned, E. Og så kører den bare videre om, og man kan hele tiden lave om. Så skal det nok gå. Efter 5,5 timer med en gennemsnitshastighed på 6 knob, er vi ankommet her til vores ankerbøje for i nat. Den ligger her ved Nivå. Der ligger lige en enkelt en. Vi ligger lidt langt ude, synes jeg, men jeg kan godt se, at hvis vi sejler tættere på land, så går vi på grund. Til gengæld er der fuldstændig fladt fuldstændig fladt vand, når der er vestenvind. Det var en fornøjelig tur. Som sagt, vi sejlede de der lidt over 6 knob i gennemsnit, og det er egentlig ret godt. Og det gik ret nemt. Der kom ind imellem nogle pust i de her, jeg ved ikke, man kan se det bag ved mig i år. Der er nogle skyer. Der var noget vind i, så indimellem kringede vi noget, ikke? Men alt i alt en fantastisk tur. Jeg fik tidligere sagt, at der var 18 sømiler. Det er jo løgn. Der er jo 32, så det var lige mig, der havde forregnet mig lidt.
Sasha og jeg har taget gummibåden ind til Nivå Havn. Og det er jo egentlig ikke fordi, vi er blevet trætte af at sidde ude på båden, men vi vil gerne opleve noget. Det er, den ankerbøje, vi har valgt at ligge på, den ligger sus med langt for alting. Det var en lang sejltur. Jeg tror, vi sejlede næsten 20 minutter for at komme herind til havnen. Og nu har vi tænkt os, at gå lidt rundt. Vi har taget badetøj med, fordi vi har egentlig en plan om, at vi gerne vil bade hver dag hele den her ferie. Det eneste problem det er, at så kunne vi selvfølgelig bare bade ude fra båden af, men der er sindssygt mange brandmænd, og det ødelægger bare, det vil bare ødelægge en dag at komme ud og bade med sådan en. Så nu tænker vi lige, at vi tager herhen og kigger og ser efter, om det er lige så slemt herinde ved land, selvom det dog ser ud til, at der også er brandmænd her. Vi går en tur rundt på havnen og kigger og ser, hvad den kan. Nivå Havn er i mine øjne den eneste havn, der ligger i Øresund på den danske side, som der er en naturhavn. De fleste andre er det, jeg ved godt, det er hårde ord, det vil jeg kalde en betonhavn, hvor der bare lige er et eller andet, der stikker ud med 2 moler. Men her i Nivå Havn, der har du en naturhavn, der er vildt hyggeligt her. Der er masser af småting at åbne, og så er der sådan nogle små hyggelige stier inde imellem nogle træer. Så Nivå Havn kan et eller andet. Det lykkedes os at finde et sted, hvor vi kunne komme ud og bade, hvor at der var så meget sandstrand, at vi kunne se, at der ikke var nogen brandmænd i nærheden af os. Så vi dyppede os, så kom der lige en regnbyge. Rigtig hyggeligt, og det er faktisk dag 2, vi er i vandet, fordi i går der snød vi lidt i vores egen hjemmehavn, hvor vi også lige var ude at dyppe. Så nu har vi lige skiftet ud af badetøjet igen. 2 dage i træk har vi været ude at svømme nu. Det var et hyggeligt besøg herinde. Ja, det er faktisk en ret hyggelig havn, ligesom at være inde i en lille sø. Og på mange måder anderledes end næsten alle andre havne, man ser. Vi fik svømmet en tur, og så var vi lige inde i en café, og så få en kop te og noget kage. Så nu tager vi afsted igen. Lige ved siden af, der ligger, ja, vi tror den hedder Slettenhavn. Det finder vi ud af, hvor idiotisk vi har været, når vi kommer derhen. Der er det der, når man navigerer, altså, så kan man altid gå hen til bageren og spørge, og så se på posen, hvad for en havn man er kommet i. Det er noget af den stil, vi gør. Nu tager vi lige herhen ved siden af og kigger på, hvad det er for en havn. Bare lige op, kig, gå, og så tilbage til båden. Lige bag ved mig, det kan man jo så godt se, der er et meget mørk sky. Vi håber, at vi når at komme hen i havnen, og så lige kan finde steder at gå i læ, inden den kommer, den der. Ellers må vi jo nok blive våde. Sådan er det. Vi nåede lige præcis at komme i havn, inden det her det skete. Nu er vi gået lidt i læ, og så regner den der regnbyge forhåbentlig. Det kan man ikke sige. Så passerer den her regnbyge forhåbentlig. Og så kan vi lige gå en tur rundt på havnen, inden vi sejler tilbage til båden. Vi er lige kommet tilbage til Klagen efter vores tur i Nivå og i Slettenhavn. Og gummibådsturen, det er en lang tur, og det var vådt.
Vi nåede heldigvis lige tilbage inden det her regnvejr, som det er nu, men vi blev fanget i noget i samme stil, så vi blev gennemblødte. Og ja, så det bare en lang sur tur, hvor man, det var koldt. Men det gik. Nu ligger vi her på vores lille ankerbøje, og så snart du får noget tørt tøj på igen, så er det jo egentlig ret hyggeligt. Så skal vi have noget aftensmad, og så skal vi bare... Altså, der er jo ikke rigtig noget at lave. Vi kan bare sidde og slappe af. Fordi sådan som det ser ud nu, så skal det her regnvejr, det skal fortsætte i mange timer endnu. Klokken den er 20 minutter over 4, og endnu en gang er vi stået tidligt op. Ja, det er faktisk sjovt. Vi står faktisk væsentligt tidligere op, end vi vil gøre i hverdagene, når vi er ferie. Og det er der sådan set en grund til. Lad mig lige prøve at tracke tilbage til i går. Efter vi havde været ude på vores lille eventyr med gummibåden, kom vi jo tilbage til båden. Fik noget aftensmad, og det regnede bare hele aften. Så vi gik tidligt i seng. Inden vi gik i seng, der kiggede vi lige på vejrudsigten, og vi kunne se, at her ved 3-tiden, der vil vinden gå i syd. Og der vil den forblive, det meste af dagen, så gå i sydvest senere. Hvis man så kigger sådan lidt længere ud i vejrudsigten, så kan man se omkring ved 10-11, nok mest 11 tiden, så begynder der at komme en del vind fra sydvest af. Så nu er planen, at vi sejler til Gilleleje, hvor vi kommer til at ligge beskyttet, mens vi sejler derop. Og så i stedet for at sejle videre, hvilket jo kunne være ret lækkert, jamen så sejler vi ind til Gilleleje, og så ser vi lige, hvor lang tid vi skal ligge der. Vi har taget sommeroutfittet på. Dansk sommeroutfit. Det vil sige fuld sejlertøj og en hat. Gummistøvler og varmt tøj. Lige nu, der er det stoppet med at regne. Men jeg ved, at inden for en time eller to, så kommer der en del regn. Så ja, nu skal storsejlet hejses. Og så slipper vi bøjen, og så tager vi afsted uden at tænde motoren. Så kan vi tænde den, når vi skal ind i havn. Jeg kan næsten regne ud, at jeg ikke er helt synlig, for jeg har pakket mig så godt ind, jeg kan, som det regner, så jeg ikke bliver våd herinde. Jeg vil helst ikke have, at den her dejlige uldne kant, der er her, at den bliver fugtig og våd. Og da det regner denne her vej, så bliver jeg nødt til at have den ret lavt nede, for at det ikke skal blive vådt her. Så jeg er næsten pakket helt ind. Og så er det jo bare at sidde og nyde, at man er ude i regnvejret. Det lyder i hvert fald hyggeligt. Så kom vi til Helsingør, og næsten som forventet, sejler færgen lige ude foran os. Og jeg kommer med vinden, så jeg har ikke sådan rigtig de store muligheder, medmindre jeg skal til at bumme. Og det var ikke så pænt der. Men sådan er det jo heroppe. Okay, nu må selv jeg indrømme, at det er godt nok trist vejr. Altså,
Det regner og regner og regner. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver alting bare vådt og fugtigt. Så læsen er dog nem, fordi i og med at vinden den er i syd, så kan vi ligge langt, så vi er ikke så langt fra Hornbæk nu. Så vi ligger bare og kryber langs kysten, ikke? Og ligger i læ af den, ikke? Så der er ikke rigtig nogen bølger, og vinden er sådan set fin. Men det bliver bare ved med at regne. Jeg talte lige med Sasha tidligere, ikke, at sidste år, da jeg sejlede på ferie, på det her tidspunkt, der sejlede jeg bare i underbukser og en løs t-shirt og sådan en redningsvest, fordi det var så varmt. Men sådan skifter det jo fra år til år. Det her, det kan jo også noget. Det er jo natur det hele. Men solopgang er altså sjovere, når der er sol. Sasha har jo lige sagt noget klogt. Hun siger, det her, det gør man jo kun, fordi man elsker at sejle. Altså halvvind, helt fladt vand, og så ligger vi og sejler lige omkring 7 knop. Ja, lidt under, lidt over. Og jeg kan se destinationen. Men altså, hvis man kigger på de der billeder med folk, og de tænker, jamen sejlads, det er høj sol og sidde i cockpittet og slappe af. Det er da ikke ret mange dage af her hjemme i Danmark. Der skal man godt nok være heldig. Hvis man ønsker kun at sejle i det, så skal man købe en båd et andet sted end i Danmark. Men det her, det er jo os, og det er elementerne. Og så lever vi i det. Det kan også et eller andet, det her. I næste uge er på tur med Klan, bliver vejret noget bedre. Og vi tager ud og besøger nogle øer, hvor vi aldrig har været før. Vi ses.